Godmorgen derude. Det er Mettes morgenminut, og det er mandag morgen. Og mandag er jo en dag, som for nogen er sådan lidt op ad bakke og en ny uge starter. Men det er det ikke for os, fordi vi ved, at det er os, der skaber vores dage. Så vi går ud lige derude på den anden side af vinduet og tager en rigtig, rigtig dejlig dag lige efter Mettes morgenminut. Skal vi ikke aftale det? Det synes jeg, vi skal. Og i dag skal vi tale om accept. Det er Christina fra Slagelse, som har spurgt, om jeg ikke vil tale lidt om det. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi hvis man kigger på det modsatte af accept, så er det jo modstand, irritation, frustration over, at der er noget, der er anderledes, end du gerne ville have haft, det skulle være. Det kan være ting, det kan være situationer, det kan være mennesker, det kan være hændelser, det kan være oplevelser, det kan være alt muligt. Accept er døren til frihed. Det modsatte af accept er lidelse, fordi der har du modstand på virkeligheden. Det er, som det er. Uanset hvor meget du bøvler med ting, og uanset hvor frustreret du er over det, så kan du ikke ændre det. Verden er, som den er. Og hvis du går ind og kigger på det i det fokus, så kræver det en mental styrke for dig at gå ind og sige, okay, fair nok, det er, som det er. Gå ind i den accept. Så det er en styrkeprøve til dig, det er en mental træning, men hvorfor ikke være hende, der er rigtig god til at knække den kode? Hvorfor ikke være hende, der er rigtig god til at gå ind ad den dør, hvor der er frihed? Hvorfor være hende, der går ind ad døren med lidelse? Jeg vil i hvert fald gerne øve mig i at gå ind ad døren til frihed. Og hvis døren til frihed hedder accept, så er det den dør, jeg vil øve mig i at vælge hver evig eneste dag, fordi det er, som det er. Hvis du vil vide endnu mere om det der med at stille sig et sted og sige, prøv at høre, det er, som det er, og lige der kunne komme meget bedre i kontakt, mærke dig selv bedre, og derfor blive bedre til at træffe valg, der er rigtigt for dig, og derfor blive meget bedre til at vide, hvad du skal gøre, for at skabe præcis den dag, du har brug for, så synes jeg, du skal læse dagens boost. Det hedder Prøv lidt mere ved at prøve lidt mindre. Det ligger lige her nede, når der er linket til dig. Og ellers så vil jeg ønske dig en rigtig, rigtig dejlig mandag. Gør nu mandagen helt fantastisk. Det er jo mandag. Det er den bedste dag. Gå ud og tag den. Det vil jeg gøre, og jeg vil have dig med.